jeg valgte teaterlinjen, fordi jeg godt kunne tænke mig at udfordre mig selv og ligesom springe ud af nogle grænser. Og så tror jeg også, at det er en ret fed måde at lære hinanden at kende på. Altså, man ser ligesom hinanden i alle mulige mærkelige situationer og forskellige roller, og man bliver ligesom tvunget til at kaste sig ud i både at improvisere og ja, lave alle mulige sjove ting. Jeg synes, man skal vælge teaterlinjen, fordi at man får nogle mega gode venner, og man lærer mega meget om sig selv, både sine grænser og hvad man kan, fysisk og psykisk, så man lærer rigtig meget om sig selv.